Det er denne bussluse, som er blevet midtpunkt for en konflikt mellem lokalsamfundet og kommunen. Lokale borgere har inviteret halvdelen af borgerrepræsentationen ud for at se på trafikholdene, men kun 3 har taget imod tilbud. Det vækker frustration hos skolebestyrelsesmedlem Tue Kroglund. Ja, det er useriøst. Jeg mener, det er useriøst for politikere. Altså, det kan jo ikke være rigtigt, at man ikke kan have tid til at komme. Jeg havde et spænd på 14 dage, hvor de selv kunne vælge, hvornår de havde lyst til at komme. Og selvfølgelig kan de ikke alle sammen komme. Der er mange, der arbejder ved siden af. Men jeg synes, det er for useriøst, at der ikke dukker flere op end 3 på sådan en invitation. Men selvom det er svært at blive hørt af kommunen, mener Tue stadig, at det er vigtigt, at man kæmper for lokalsamfundet. Jeg har selv børn på skolen, og jeg synes, at det er en vigtig kamp. Det er værd at kæmpe for at prøve at få nedsat trafikken, så vi ikke får kørt alt for mange mennesker ned. Mange forældre er bekymret for trafiksikkerheden i Prinsessegade. Ja, men det er simpelthen noget, man krydser fingre for. Man tænker på, hvor de er henne i trafikken i dag, og hvor, når de skal gå fra A til B, og man følger dem mere, end man egentlig bør i forhold til deres alder, fordi her er så farligt og uforudsigeligt. Og selvom den planlagte trafiksanering er et skridt på vejen, er de lokale stadig frustrerede over kommunen. Det er svært at få politikerne i tale, og man kan skrive mange breve, og det er svært at få dem til at forstå, hvor vigtigt det er i Prinsessegade. Det har jo som sagt stået på i over 30 år med meget tung trafik og mange børn i gaden dagligt. Men nu sker der endelig noget. Vi får ikke beholdt buslusen, men vi får en trafiksanering. Og det er fint nok, og der har de jo et eller andet sted lyttet til noget af alt det, der er blevet sagt de sidste 30 år.